Hej, mit navn er Andreas, og jeg skal undervise i InDesign. Her starter vi ud med, hvordan vi eksporterer et magasin korrekt, eller en brochure korrekt, afhængig af, om det er til limryg, eller det er til at hæfteklam sammen i sin ryg. Så der er to forskellige måder at gøre det på. Så, og der er også en tredje ting, vi gør, det er, at vi kan også eksportere det til skærmfremvisning. Så lad os kigge på, hvordan man eksporterer på de tre forskellige måder, eller også, hvordan man sender til print på måden til brochurer. Så jeg vil trykke eksportere nu. Jeg har for øvrigt sat 8 sider op på forhånd. Jeg har sat 8 sider op her på forhånd, hvor der er sidenummerering på. Og det er altså bare noget generisk. Altså det er jo underligt, hvis man vil printe det her nogensinde i virkeligheden, fordi at det er jo bare en skabelon, der er blevet lavet, hvor der ikke er indsat noget reelt udseende endnu. Men lad os sige, at det er færdigt det her. Jeg vil lige sige en ting, før jeg gør det her med at eksportere det. Netop, hvordan man indsætter automatisk sidenummerering. Så der laver man altså bare en tekstboks på sin A-parent. Jeg har dobbeltklikket på min A-parent for at gå derind. Og så har jeg lavet en tekstboks. Og den her tekstboks, der har jeg bare lige været inde og skrive noget tekst. Og så går jeg ind og markerer det tekst, jeg havde lavet. Og så vælger jeg type, insert, special character, markers, current page number. Og det er den måde, man indsætter automatisk sidenummerering. Og hvis man har gjort det korrekt, så viser den et A, hvis jeg står på en A-parent. Hvis jeg har gjort det korrekt på mine andre parents, for eksempel den her, jeg har kaldt ops, opsætning, så vil der i stedet for stå ops, i stedet for A. Og lige sådan, hvis jeg havde en B-parent, en C-parent, en D-parent, så vil der stå B, C eller D, afhængig af, hvad det var for en parent, jeg er på. Men nede på de fysiske sider, de påvirker, der står der sidetallet i stedet for. Og det betyder egentlig bare, at det der med, at der stod parent-tallet, eller navnet, det betyder bare, at det er fordi, det sendes fra den side ned til de fysiske sider. Så den angiver egentlig sin egen identitet, som I kan se. Den angiver, at jeg er en ops-side. Jeg er en A-side. Og det er mig, der sender tallet ned til de fysiske sider. Godt. Men vi skal have det her eksporteret korrekt. Så først og fremmest, lad os tage den letteste. Det er, hvis jeg skal skærmfremvise det her nogensinde til andre, så uanset hvad, så alle måder, jeg kommer til at vise jer nu, de kommer til at ligge under eksport, bortset fra, når jeg skal gemme det til brochurer, altså hvor det klipses sammen i ryggen. Fordi der er sidetallen, de kommer ikke til at komme i den rækkefølge, de kommer der. Der vil side 1 hænge sammen med side 8, og side 2 vil hænge sammen med side 7, og så videre, ikke også? Så det vil sige, hvis der var 16 sider, så er det 1, der hænger sammen med 16, 2, der hænger sammen med 15, og i virkeligheden så er det 15 og 2, det hedder. Det kommer til at hedde 16, 1, så kommer det til at hedde 2, 15, så kommer det til at hedde 3, 14, og så videre. Fordi at det er sider, man folder. Ja, okay, det gider jeg ikke til at forklare nu, men det kan jeg forklare, når jeg lige er færdig med den her video. Nå, den her næste del, den er optaget derhjemme, fordi at ude på skolen, der tog det lidt for lang tid, og så havde vi nogle problemer med det stiller. Så vi prøver lige at gøre det igen, og jeg siger file export, jeg skal bruge det til skærmfremvisning. Så der eksporterer jeg file export, genvejstasten command E, eller control E, hvis det er en PC. Sådan der. Og så giver jeg den her et logisk navn, vi kalder den booklet skærm. Sådan der, så ved vi, det er skærmfremvisning. Vi vælger Adobe PDF til print. Siger save. Sætter den til high quality print. Sætter den til spreads, så det kommer til at stå side om side. Den første side skal stå for sig selv, fordi ligesom når man modtager en bog eller et magasin, så ser vi også bare forsiden først. Og så først når vi åbner op, at vi ser side 2 og 3. Så det skal være spreads. Den første side, det kommer til at komme i den her rækkefølge, jeg ser her, når vi eksporterer den. Hvis vi eksporterer som spreads. Så kommer det til at være akkurat, ligesom vi ser over i page-panelet herovre. Marks and bleeds, dem sørger jeg for, at der ikke er slået noget til ved, så det skal vi slå fra, hvis det var slået til. Fordi det er jo skærmfremvisen, det er ikke til print der. Så siger vi export.
og den brokkes over, at der er noget tekst, der går uden for siden, og det skal man selvfølgelig ikke bare ignorere normalvis, men siden det her det er bare ipsum lorem tekst, der er på siderne, så er det helt okay. Så jeg trykker OK til det. Så er den eksporteret til skærm. Det ser vi på bagefter. Jeg siger File Export. Vi skal eksportere den til print nu. File Export. Og så vælger jeg lige det her, det er booklet. Og det er til print, og det er til print ved limryg. Fordi den eksporterer man på akkurat samme måde. Altså procedure, Adobe PDF til print. Save. Og så sætter vi den til High Quality Print igen. Og her skal den stå til Pages. Det er vigtigt, at den ikke står til Spreads. Og her skal vi selvfølgelig slå All Printer Marks til. Og Bleed and Slug til. Altså med mindre trykkeriet ikke ønsker alle de her printer marks. Hvis ikke de har sagt noget, så slå alt sammen til. Og husk nu bleed. Ellers er der ikke nogen point i, at I har brugt en bleed-kant ind i dokumentet. Godt, så er den som den skal være. Det kan godt være, at Rikke hun har sagt til, at I skal bruge nogle bestemte standarder. Så følger I selvfølgelig hendes tips, men ellers så kører vi bare, som vi gør her. Så det vigtigste herinde, det var pages, at det var sat til single pages, altså den, der bare hedder pages her. Godt, så siger vi export. Så brokker den sig igen over den tekst, der går uden for siden. Det var igen ipsum lorem tekst, så det er ligegyldigt. Den sidste ting, vi skal lære, det er, hvis vi skal eksportere det til saddle stitch, det vil sige hæfteklammer, altså man skal klipse den sammen på midten bagpå, så skal det jo gå op med tallet 4, det gør den nu. Hvis det er til limryg, så skal det gå op med tallet 2. Det giver sig selv, hvis vi folder en side, så bliver der altså 4 sider. Der bliver både det, der er på forsiden til venstre og højre, men på modsatte side af papiret er der også en forside til venstre og højre. Så det bliver 4 sider sammenlagt. Så det vil sige, at hvis man klipser det sammen, så skal det gå op med tallet 4, det antal sider, man har. Hvis man putter det ind i en limryg, så putter man siden ned i limryggen, så skal det gå op med tallet 2. Godt, fordi InDesign, fordi det betyder så, at side 1 og 8 skal være på en side på forsiden af papir, og side 2 og 7 skal være på bagsiden af papir, så betyder det, at vi skal gemme det på en anden måde. Vi skal ikke eksportere det her, vi skal printe det som en booklet. Så jeg vælger print booklet. Og så herinde, der kan vi se i vores preview, om ting ser ud, som de skal. Og det gør det, fordi jeg sidst har været inde og kigge på det, og justere på det. Ellers så normalt, så vil det se forkert ud herinde ofte. Så jeg går lige ind i print settings og sørger for at få det til at se forkert ud igen. Jeg vælger for eksempel Canon farve her under printer, og så sætter jeg den lige tilbage til PostScript-fil. Faktisk, nej, lad os kigge på, hvordan man printer det først. Så hvis jeg skulle printe det direkte fra InDesign her, så vil jeg bare vælge Canon farve, vores laserprinter herude. Så vil jeg sætte i setup den til at køre, i stedet for Defined by Driver, så vil jeg sætte den til A3, hvis det er A3, den skal ud på. Så vil jeg sige Page Precision, det står normalt til upper left, den skal være centreret. Og så Orientation, det kan godt være, den vender forkert. Nu prøver jeg bare lige at tage en, jeg tænker, der vender forkert. Og så siger vi OK til det. Så herinde i Preview, vi trykker lige OK, så ind i Preview, der kan vi se, at papiret vender forkert. Så jeg går tilbage til Print Settings, så sætter jeg lige i min setup, der sætter jeg den til en anden orientation. Det kan også være, at jeg lige skulle sætte den til upper left, bare for at vise, hvordan det ser forkert ud. Så jeg trykker OK til det, så kan I se, den skal da ikke stå helt ud til siden på de forskellige sider. Så kommer det til at være forskudt, når den printer på forsiden i forhold til bagsiden af papiret. Så der går jeg lige ind i Print Settings, og så sørger jeg for, at alle de her indstillinger de er korrekt. Page Position skal altså være centreret. Godt. Hvis vi nogensinde skulle gøre det mindre, det der ligger i dokumentet, så det passer ind på siden, så kan vi vælge Scale to Fit, eller vi kan vælge manuelt at skrive nogle værdier ind, så vi laver ændringer på størrelsen af dokumentet, så det passer ind til det format, vi skal printe på. Men lad os nu bare sige, at vi vil have det ude i sin originale størrelse, det vil jo være det mest normale. Godt. Alle de her marks, de er sat til, fordi at det skal printes, så vi skal have alle vores crop marks, bleed marks, registration marks og alt det her slået til. Udover det, så skal jeg selvfølgelig bruge bleed cant. Så jeg trykker OK til det, og så kigger vi lige. Det ser sgu rigtigt ud, det her. Så hvis jeg trykker print nu, så vil jeg sende den til printeren ude på skolen. Jeg er ikke på skolen, så det kommer ikke til at ske. Det skulle også gerne være sådan, at side 1 kommer til at være ved siden af side 8, hvis vi har 8 sider i dokumentet. Hvis det var 16 sider, så skulle side 1 stå ved siden af side 16. Næste side, det vil være 2 ved siden af 7, 6 ved siden af 3, 4 ved siden af 5. Så jeg trykker lige cancel nu. Det her det er de rigtige indstillinger, så I kunne trykke print nu, og så skulle I bare vente på printeren, der var klar, og så sende det afsted. Eller vente på filen apparat i printerkøen, og så sende det afsted.
Jeg trykker cancel her, fordi jeg er egentlig lidt træt af også, at jeg ikke kan se de sidetal stort nok her. Jeg havde ønsket, at jeg kunne se 4 og 5 som sidetal hernede stort nok. Så jeg trykker lige cancel her, og så sørger jeg lige for op på min parent page, at de her sidetal, de altså bliver lidt større. Så der går jeg lige ind i character. Sådan der. Så sætter vi lige den her til punktstørrelse 40. Sådan der. Og så prøver vi lige at gå ind igen på vores normale side. Jeg dobbeltklikker bare lige ned på de normale sider. Sådan. Og så siger vi igen print booklet. Se. Her vil I kunne se, at sidetallen er blevet store nok, til man kan se side 2 ved siden af side 7. Det er stort nok, kan I se. 2-tallet skulle gerne være det samme, som står her. 7-tallet skulle gerne være det samme, som står der. Og så videre, og så videre. 3, 3, 6, 6, 5, 5, 4, 4. Så det ser rigtigt ud. Så jeg prøver ind i... jeg kunne egentlig bare trykke print igen. Jeg trykkede cancel før, men den huskede indstillingerne, fordi det her det er de sidste indstillinger, jeg havde gemt. Jeg går lige ind i print settings, og så sætter jeg den til PostScript file. Sådan der. Fordi at nu er jeg ikke på skolen, og jeg vil gerne have den gemmer det som en fil, således den fil, den kan ligge på min computer et eller andet sted. Man kan ikke vælge PDF herinde, men man kan vælge PostScript file. Så i stedet for at sætte den til device independent, hvilket gør livet surt for en ind i det stiller, det var det, jeg gjorde foran klassen før, så sætter vi det til, at det er Canon, at det er en PostScript-fil, der bliver lavet til Canon. Fordi på den måde, så kan vi få lov til at vælge, hvilket sideformat det er. Så der vælger jeg, at det skal være en A3, og jeg vælger, at den er centreret, og jeg vælger egentlig de samme indstillinger, som jeg gjorde før. Jeg sætter marks and bleeds til, så de alle sammen er slået til, og så kan vi lige prøve at gå ind i OK, og så tjekke under preview, om det ser rigtigt ud. Og her ser det rigtigt ud, her ser det rigtigt ud, her ser det rigtigt ud, og her ser det rigtigt ud. Hvis det nogensinde ser forkert ud med rækkefølgen her, så kan jeg overveje i setup og prøve at sætte den til 2-up consecutive, og se om det gør en forskel. En ting, der også kunne få mig til at der opstod fejl ved mig, imens jeg lige var uden for skærmen her, det var, at jeg havde glemt at sætte den til print blank printer spreads. Og det betyder, at hvis der var en blank side, hvor jeg ikke havde sat noget som helst på, altså sidetal eller noget, så lige pludselig så bliver den ikke vist som en af siderne herinde, og så går der uorden i siderne, den rækkefølge, de skal komme i forhold til hinanden. Så der var det vigtigt, at hvis jeg havde nogle sider, der var blanke, at så havde jeg sat den til, at den også får de blanke sider med. Så det er vigtigt, at de her sidetal 22, 77, 66, 33 og sådan noget, at de stemmer overens. Så det skal man altså lige kigge efter i preview bagefter. Nå, men jeg er parat til at eksportere den her, så print, det betyder egentlig at eksportere, når det er en PostScript-fil. Så jeg vælger der, at det er print, og så kan vi vælge, at det her det er til, ja, jeg kunne kalde den clips. På engelsk hedder det saddle stitch. Så hæfteklamme, hvad nu end man har lyst til at kalde den. Klipsryg, kunne man kalde det. Men så siger vi save til det. Sådan. Og så siger den igen det med, at der er tekst overskydende på den ene side. Og nu er jeg parat til at kigge det igennem. Så det, der kommer ud af det, det er, at vi har den her, der hedder klipsryg. Den ligger som en PostScript-fil, PS-fil. Og så de to andre, som vi har eksporteret, booklet skærm og booklet print limryg. De ligger lige her som pdf'er. Vi tager lige åbne for de to, og så tager vi lige den der PostScript-fil til sidst. Så der kan I se, at her, den her, der er lavet til skærm, hvis jeg lige kører den igennem, så kan vi se, at side 1 står for sig selv, hvilket som helst magasin, også vel i en butik, eller en bog, eller hvad nu end. Men når man så åbner den, så får vi de to sider ved siden af hinanden. Lige i den rækkefølge, de vil komme, hvis vi også åbnede et magasin eller en bog. Så det er jo bare super, og når vi lukker en bog, så den sidste side, det er også en enkelt side. Så den vil komme for sig selv, i stedet for at stå ved siden af en anden side. Så booklet til skærm, den ser korrekt ud. Så har vi booklet, det er den samme fil her, den er bare til print i stedet for. Og så ser vi, hvordan den er, det er med skærmærker, og det ser ud til at være korrekt. Og det her, det er en print til limryg. Så den her side 1, der er bagsiden til den, det er side 2. Så side 3, der er bagsiden til den, det er side 4. Så har vi side 5, bagsiden til den, det er side 6.
Så det vil sige, at det her det er et enkelt papir, hvor der er en forside på papiret og en bagside til papiret. Så en af de sider, det er side 5, hvor bagsiden til side 5, det er side 6. Så det er sådan, man gør det, hvis det puttes ned i en limryg, fordi der putter man ned i limryggen, og så får man det til at lime fast. Så der er siderne således, at der er en side, den har en forside og en bagside. Til gengæld, så kommer vi videre nu til lige at tale om den, der er booklet til klipsryg. Fordi det er jo, der klipser man den sammen på midten i sin fold. Folden, det vil være en side til venstre og en side til højre. På bagsiden af det stykke papir, der er der en side til venstre og højre. Så det vil sige, at en side papir repræsenterer 4 sider i dokumentet. Så jeg skal åbne den her i Distiller, og det gør bare, at den ikke åbner som Distiller normalt, så jeg højreklikker lige på min booklet klipsryg, Open With, og så vælger jeg lige Acrobat Distiller. Og når man åbner Acrobat Distiller, så kan det godt være, at den lige siger noget med sikkerhed, det skal man lige trykke OK til. Men når man åbner den, så begynder den med det samme at eksportere det til en PDF. Så når den lige er parat til at åbne op her, hvis vi lige kan få Distiller til at sige hej, kom så frem med det, Distiller. Den ligger på den anden skærm. Sådan. Hvis vi lige kan få den til at sige hej, så kan I se, at den har faktisk eksporteret den allerede. Og det kan I også se her, den ligger faktisk ude i min mappe her. Og den ser umiddelbart rigtig ud. Men det kan godt være, at den ikke ser rigtig ud for jer. Så skulle det ske nogensinde, at den ikke kommer rigtig ud formatmæssigt, så er der lige en ting, I kan gøre inden det stiller, det er at gå op i Settings, og så vælge Adobe Edit, Adobe PDF Settings. Og så kan I lige vælge her i Default Page Size, at den skal være den rigtige størrelse. Så der kan man lige sætte det til at være, jeg har sat det til at være 42 gange 29,7. Den skulle have fået de her mål med i forvejen, fordi at I valgte at sætte dokumentstørrelsen til A3, men skulle det ske, at der er problem med det, så vid, at I kan gå herind at ændre på størrelsen. Godt så. Og så har jeg gemt min som en ny preset, High Quality Print A3, så det vil være, den sikrer, at den så kommer ud som en A3-side. Godt, så hvis det kommer ud i det forkerte papirformat, så lige ændre den indstilling der. Og så kan I bare sætte den til igen at bruge Distiller til lige at køre en ny PDF ud fra. Jeg prøver lige at tjekke den her, jeg dobbeltklikker lige på den her fil, og der kan I se, her er den faktisk sat op til papirformatet. Så den printer faktisk på den er sat til, at det her det er en A3-side. Så det er derfor, at den faktisk ligger et stykke inde på siden, fordi den fylder ikke helt ud til kanten af den her 3. Og der kan I se, side 1 står til højre for side 8, men på bagsiden af det, når man printer det, så side 1's bagside, det er side 2, den står jo altid modsat over til modsatte side, fordi papir det vender sig om i print. Så den her side 1, der står til højre, modsatte side af side 1, det er side 2. Og modsatte side af side 8, det er side 7. Og det er et stykke papir det her. Det næste stykke papir, som man lægger ind ovenpå, som bliver klippet sammen med, det vil så være side 3 til højre og side 6 til venstre. På side 3's bagside, der ligger side 4, og på side 6 bagside, der ligger side 5. Så det bliver klippet sammen det her, og så kommer det til at se rigtigt ud. Det kan godt være, at det ikke virker rigtigt nu. Det vil se helt forkert ud til skærmfremvisning for eksempel, fordi at side 2 og 7 ser ved siden af hinanden. Det er jo 2 helt forskellige dele af magasinet eller bookletten. Så det her, det ser rigtigt ud til print, når man skal printe brochurer eller ting, der har clips som ryg. Men det ser rigtigt ud i forhold til print, men det ser forkert ud til skærmfremvisning. Så vær bevidst om det. Det er, hvordan man eksporterer til de forskellige muligheder, altså til limryg, til clips sammen med hæfteklammer eller clips, og til skærmfremvisning. Så har I en idé om, hvordan det foregår. Ha' en rigtig god idé derude. Eller ha' en god dag derude. Hej.